I came from the mud. There's dirt on my hands. Hej så. Jeg vil prøve at binde den her flue, som jeg kalder kløverfisken. Kløverfisken har fanget en rigtig fin fisk for mig i søndags. Den ser sådan her ud. Der er flere, der har spurgt på mønsteret, så lad os prøve at binde den. Se med, så kommer der et eksempel her. Jamen, vi skal binde kløverfisken. Det var den her flue, som jeg fik rigtig fin fisk på i weekenden. Så jeg har lovet et par stykker, at jeg vil lave en video. Lad os prøve. Jeg starter med Arix stingerkrog. Dem har jeg super god erfaring med. Jeg starter med en størrelse 6 krog. Og det vi egentlig starter med, som alle andre fluer, det er lige at få kørt lidt bindetråden ned af skaftet. Jeg kører tråden på sådan cirka ned til modhæren. Klipper vi lige det overskydende af. Det jeg skal have på nu, det er en hale. Jeg tager et par natur grizzlyfjer, to styk. Jeg lægger dem bagside, så de ligesom kommer til at ligge med en forside ud mod den ene side og ud mod den anden side. Jeg lægger først lige et par løse tøjen. Sikrer mig, at der er den størrelse hale, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kan faktisk godt lide, at der er en lille smule hale på den her. Så det er ikke helt skævt, det her. Jeg vikler lige en lille smule af det op, så det har lidt at bide fast i. Og ellers så klipper jeg det overskydende af. Det næste jeg vil have på, det er noget non-let wire. Og der tager vi lige og binder et lille stykke op af krogskaftet her. Det er ikke fordi, at det skal give en speciel belastning. Den skal bare være cirka midt på. Sådan så at den bliver let synkende. Og jeg kan godt lide, at fluen lige synker en lille smule. Jeg bruger godt nok fluorcarbon til til forfang og til som tippet, som er jo synkende i forvejen, men en lille smule synkende, det synes jeg ikke skader noget, for jeg stripper den sådan rimelig hurtigt ind, da det er en fiskeimitation. Det næste, jeg skal på her, det er kropshagen, og der har jeg igen de her i fluorescerende citrøs. Det fede ved de flere her, det er den sorte kant, og det er meget fluorescerende. Jeg tager alt det, jeg ikke skal bruge. Så jeg egentlig kun har fjeren tilbage. Jeg binder den på ud i spidsen. Da jeg godt vil have den til at tapere op mod hovedet. Så den får en mere naturlig tapering. Jeg binder lige ned her. Og igen, jeg kan godt lige at binde det helt fast ordentligt. Kroppen skal jo bare dubbes, så der er ikke så meget panik der. Sådan der. Så sidder den klar. Som kropsdubbing bruger jeg for SFL. Det her spiky squirrel. Squirrel er naturlig farve. Spiky betyder, at der er sådan lidt
hår i, som godt kan stride lidt ud. Det synes jeg faktisk er en rigtig, rigtig god fordel, fordi når man børster dubbingen ud, så får man en rigtig fin krop på den. Jeg kan godt lide hernede, hvor vi starter, at der kommer sådan en fornuftig mængde på. Op mod, hvor vi har belastningen. Der skal sådan rimelig på, i det at den selvfølgelig skal børstes ud til sidst. Jeg lægger på, til vi har sådan en god fyldig krop. Jeg kan godt lige at påføre det sådan i små step ad gangen. Vi skal rimelig op mod øjet, uden at komme for langt. Sådan der. Det næste vi skal have, det er jo så kropshaglet skal køres på. Jeg kan godt lige at dubbe lidt og trække fjerne lidt til siden. Jeg kører samme vej rundt som dubbingen. Det vil sige, at jeg kører forholdsvis stramt på. Det gør, at fjerstammen her skulle meget gerne lige lægge sig ned i dubbingen. Hvis man gerne vil gøre den her flue endnu mere holdbar, så kan man binde en rib på. Jeg har nu ikke haft nogen problemer med, at de fire her ikke er holdbare nok. Og det passer med, jamen det er, at den skal slutte lige præcis herop, hvor dubbingen også slutter. Det vi skal huske på, det er jo, at vi skal have et pink hackle heroppe i fronten. Jeg tager lige fjerstammen af her. Sådan. Det jeg godt kan lide at gøre her, det er at tage min velcrobørste lige og på det første lige børste fjeren lidt mere ind, og så samtidig får vi lidt af dubbingen ud, som jeg har kørt på, så den får en lille smule krop uden at få for meget. Det næste jeg vil køre på, det er fluoriserende pink hackle. Jeg kan godt lide at tage en fornuftig størrelse fjer. Vi trækker selvfølgelig det nederste af her, som vi ikke skal bruge. Vi trækker baglæns her i fjerne. Og ellers så binder vi den på hernede foran. Sådan der. Vi klipper lige det overskydende af. Bum. Det jeg godt kan lide med det pink hackle, det er, at det skal have nogle omgange. Jeg kan godt lide at køre rimelig meget hackle på. Det hele skal nok blive holdt tilbage af fiskehovedet, der bliver limet på til sidst. Så man skal ikke være bange for, at de lige stritter lidt den ene eller den anden vej. Det, der er vigtigt for mig, er egentlig, at der kommer et godt fronthackle på her i pink. Det skal jo være lidt gel-imitation, og samtidig gør det ikke noget her til vinterfiskeri, da der er lidt kras farve på. Så pink hackle.
og man tager bare de turn, man nu synes passer. Det der i det, det er, at for at få en rimelig hoved her, så synes jeg egentlig godt, der må komme, hvad kommer jeg på? 8-10 omgangen. Jeg synes ikke, det gør noget. Hvis man synes, det er for meget, jamen, så kommer man jo selvfølgelig bare mindre på. Vi låser lige fronthaklet her fast. Vi klipper det overskydende af. Vi holder hele herligheden tilbage her. Jeg skal ikke være så bange for, hvordan det sidder op foran her. Som sagt, der kommer fiskehovedet på. Så vi skal ikke så langt tilbage, men lige i millimeters penge. Det gør ikke noget. Inden jeg binder hovedet på, eller sætter hovedet på, så kan jeg godt lige at låse her med whip finish. Jeg kan godt lige at lave på stykker. Jeg ved godt, at hovedet det bliver limet på med sekundlim, så det skal nok blive, hvor det er. Men for en sikkerheds skyld, så er den der. Og vi klipper lige tråden af. Det næste, vi skal have på, fiskemask. Jeg har dem her i størrelse 4. En størrelse 3 har ikke gjort noget på 6'er-krogen her. I kan godt se, at den er sådan lige på den store side, men det gør ikke noget. Det er hovedet, der skal give lidt. Visuelt på fisken også. Sekundlim sætter jeg på med. Jeg bruger det, der er i gel. Det kan man sætte sådan nogle fornuftige klatter med, uden at de sætter alle mulige andre steder, man gerne vil have dem. Jeg sætter sådan en fornuftig klat for oven og en fornuftig klat for neden. Sætter jeg mit fiskehoved på. Sådan der. Jeg kører det tilbage, så det passer med, at krogøjet stikker ud. Jeg tjekker lige, at det sætter lige. Det gør det her. Jeg ser lige, at haklerne sidder, som de skal. Det ser helt perfekt ud. Skal vi have øjne? Jeg bruger øjne i pøl. Jeg lægger lige fluen ned. Igen min sekund lige med gel. Lægger lige en lille klat. Det er det gode ved ikke at have flydende. Det gør, at man kan lægge det på i helt små mængder. Tager jeg lige med dubbingnålen det første øje. Og lægger på. Så kan jeg godt lige at bruge dubbingnålen til at presse øjet ned på plads. Det var den ene side. Vi tager den anden side. Igen. Lige en dråbe lim. Eller en klat, når det nu er gel. Så er det jo ikke dråber. Igen med dubbingnålen. Tager et øje. Lægger det på. Bruger dubbingnålen til lige at presse det ned på plads. Og vupti. Så kommer der øjen på os. Det jeg så godt kan lide. Sekundlimen kan godt nogle gange lave lidt skjolder. Så jeg tager en gang helt almindelig klar neglelak. Og jeg tager lige og børster rigtig godt af, så der ikke er en masse på. Men det jeg godt kan lide at gøre, det er lige at lægge en dråbe neglelak her på øjnene. Det får dem til at se lidt klarere ud, og får sekundlimen til ikke at skinne sådan mat hvidt. Det kan godt få sådan en mat hvid overflade.
Så derfor plejer jeg lige godt kan lige at lige lægge en lille smule neglelak på. Sådan der. Håber den ser lige så fin ud fra jeres side, som det gør for min. Det var kløverfisken. Den ser sådan her ud, når den har fisket et par ture. Man kan lige børste den lidt mere. Drisse den lidt mere op. Hvis man gerne vil, kan man trække lidt dubbing ud med sin dubbingnål. Det vil man sådan lige af til, hvor meget kroppen skal fylde, men kløverfisken. Se med en anden gang. Prøv at binde den. Tag ud og fisk med den. Smid en kommentar, hvis I fanger på den eller synes, den er fin. Kan I hygge jer derude?